Det skal nok blive sjovt, det her. Hvad skal vi sige? At vi skal spille Slender. Slender the Age Package. Fra det ægget i haven. Nej. Fuck, det lagde lige. Ej. Skal jeg være ham, der styrer, eller hvad? Jo, kæft, jeg styrer, og jeg piger. For den der intro skulle heller ikke være meget langsommere, mand. Nu har du stået her i 3 minutter snart. Vi spiller mens det lagger sådan. Eller hvad et shot for at starte. Bliv nok den hånden. Okay. Lag! Kom bare gå. Fuck, det er ikke nu. Ej. Ramte med knæsen der. Nej. Nej, bare nogle nødder. Lækker. Du må jeg. Jeg skal lave på det der. Ja, det er ikke. Wow. Og nu lægger det bare nu. Det er ikke sjovt, når det lægger det meget. Du er ikke blevet baget. Det var godt. Vi glemte lyset. Ja. Nu har vi til lige finde ud af. Eller kan du tænde det lys der, hvad vi kan? Ja, ja. Den er ikke så tæt. Hvad? Den er ikke så tæt. Udsigten til. Det kan ikke være så svært. Så det er se min mund, når jeg tykker sådan der. Hvad? Se min mund, når jeg tykker sådan der. Hvordan skal det noget mærkeligt, når du tykker den der? Det kan mig ret godt. Første shot. Ja, vi spiller ikke engang spil. Ja. Pas på at lave Slender, man. Jeg gik lige ned og lige. Gingelingeling. Nu kan jeg mig rigtig godt. Der bliver lidt svært, men det er godt. Det er sgu da fordi jeg er på, mand. Nå. Det er faktisk mere, der er mere lys over ved dig, end der er ved mig. Nederen, mand! Det er fordi jeg er spotlys for mig, mand. Nå. Du ligner et lort. Du er lidt gerne, hvad du gør noget ud af dig selv. Hold da kæft. Look. Er det ikke? Det er lækkert, gør det? Det mener jeg ikke, jo. Jeg gør det bare. Hvorfor er den der? Fantastisk. Fedt. Og de er noget af det sidder fast om min tær. Den er vildt tær. Ja. Kom med blommen. Okay. B. Skal vi synge samtidig? A.
Hvad? Hvad er det? Det var jo ikke den med, det var der. Åbne en ny bog til dig selv. Hvorhen ham der var din svin? Nej, det er ikke det er ham, mand. Svin? Ja, ham. Ham der, der har jo råbet der, twist my nipples, Fury, twist it! Hvad er det den der? Det er ikke grænt. Det er mega. Hvad er det, skæver den? Ja? Det er sådan en masse... Fuck, det er sådan lidt. Hvad er det larm? Det er varmt. Stop. Jeg har noget går. Share mode activate. Jeg kan lide det der, vi starter. Ja. Hvad flyver han? Je m'appelle Pipette. Som er fældt. Ja, vi ser spiller Barrels. Jeg skulle have troet, at det var en mormor, der styrede de spillere. Altså ikke styrede dem, men gik ind i de spillere, hun går vidt nok. Åh! Jeg vil den er mig, så det er kig. Nej, det er hvad? Altså, hvad er det, menneske her? Op! Slå for helvede! Fuck! Hvor er den der ved? Jeg går til på gård. Haha, haha. Hello, pretty. Share mode activate. Jeg er lidt bange for de biler, de bare rører over det hele lige med. Nej! Hvor flot. Bor kan sgu da ikke være flot. Hey, Pipette! I waited for you! Wow! Woohoo! Jeg synes, det giver en lyd der. Kan jeg heller ikke. What up, Pipette? How you doing? Mama buddy? Hvad var det? I'm perk. Jeg synes, det lyder som en totalt vildt. Nej! En Jeg var skål. fyldt. Beauty. Beauty. Share mode. Go and Kender share vi mode. bare? Ja, det vil jeg sætte det her. Du nørder ham. Nej. Det er ikke det. Jeg synes nok på, at vi begynder at nørde ham. Hvad er det til dig? Bare gøre ham. Det kan svært. Du skal bare gå på YouTube og skrive PewDiePie. Jeg kan ikke engang skrive hans navn. Bare gå ind på YouTube og skrive der PewDiePie. Nørd PewDiePie. Share mode activate. Ja, det kan jeg ikke med. Og hvor klamt han bare begynder at råbe det der. Ja, det er når jeg sætter ham til at løbe. Mm. Så råber man, at han skal løbe som en bitch. Siger han det? Ja. Løb som en bitch. Ja. Det var ikke. Ej, hvor ikke. Nu er det bare. Share mode activate. Hvor er det tæt på? Lav. Vi Det skal var den her bare have. Nå, det vidste jeg godt. Share mode activate. Hvad siger det ikke til Claus? Han siger, stole mode activated. Activate.
Og så... I love Minnie. I love you. I'm Jennifer. I love you. Sarah, I love you. Activate. Det var ikke sådan, synes jeg. Nu bliver nogen fra lige på. Ja. Eller hvis den bare kommer bagved. Så dør man nogle gange. Jeg har engang prøvet at gå ind i en tønde, ikke? Så dræbte den mig. Sarah mode. Activate. Har du set på det der? Ja. Mm. Lækker. Ja. Nej. Ja. Det er ham der, hvor twist my name is Fury, twist der. Hvad er det for det? Det betyder, twist, Twist my nipples, Minnie. Twist them. Hvad betyder det? det betyder, drej min brysthår rundt. Nej, det betyder sådan, giv Sarah mode. mig Activate. kalder chocolate, eller giv mig en kalder chocolate. Nå, det lyder. Ja, Nå, okay. I'm pumped. I'm so freaking pumped. Sarah mode. Activate. Camera activate. Nej. Jeg havde seriøst det her, der kom til lige Mm. Sarah mode. Activate. Jeg har nu ikke engang set den. Ja, det er det. Sarah mode. Så Activate. skulle det ikke. Nu stopper du med det der, mand. Hvad? Jeg troede, det var en tønde, der kom frem. Det går jeg ikke. Sarah mode. Activate. Stop! Med det fucking lort, mand. Du er totalt hardcore, så det er sådan. Vi er bare overhovedet døde. Hvor mange gange har vi spillet det? Ja, 60. 1000. I'm på. Ved du, hvad min anden er i dag? Nej. Hej, så. Ja. Mm. Vis mig. Nej, Er du ligesom hende jeg der? vil sige mand. Sarah Hvis mode. du mest mand af Activate. mig. Nej, lad det ikke. Hvad? Nej, lad det ikke til. Sådan er det, jeg mest mig selv også. Nej, selv skal du bare gå, mand. Hvad med dig selv, mand? Hvad med dig selv? Jeg gik forkert. Sarah mode. Activate. Ej, jeg begynder at tvivle det. Ja, okay. Altså, gør jeg fremad på hende? Sarah Åh, mode. fuck. Han siger i gang. I'm på. Ikke for dem til lidt. Det er jo kraft. Åh, nej. Er ikke noget her nu? Nej. Nej. Prøv at kigge på kortet. Ja, det prøver jeg da også på. Hvor er du kommet nu? Det er cool, Det det er der. utroligt hyggeligt, hva'? Ja, det er. Nå, sandt. Ja. Sarah mode. Activate. Åh. Fuck, det kommer også en tønde, mand. Ja, jeg gjorde. Hvor er du klamt. Scheisse. Jeg skal ikke. Kom nu bare. Sarah mode. Hvad fanden er det? Fuck. Det er smart, at jeg dør. Ja. Fuck, jeg fik ikke taget den der monster. Seriøst, mand, jeg elsker det spil. Også selvom man får sjovt. Det er sjovt, men... Og det er fedt, det der. Cola. Men han er cola. Ja. Du har fået fast. Så laver jeg. Hvad? Det er jo en 17 anden spil eller sådan noget. Ja. Plus dem, vi har, dem jeg har solgt derhjemme. Ja. Ja. Eller er vi solgt 18 eller 17? Ja. Hvad? Nej. Jo, det var 505 eller 506 eller noget. 505, så skal jeg solgt 20 kroner, så er der 5 kroner i overskud.
Jo. Så er det 5 kroner i overskud, eller hvad? Ja, det er der da. Det 5 kommer an kroner. på, hvor mange I har. Ja. Ja. Det gør vi lige en anden gang, det her, ikke? Om vi gør. Fuck, hvor fedt. Ja. Farvel!